Hej. Jo, jeg vil sådan shoppe ting, hallo, og snak. Ja, der er ikke kommet nogen blogge her på det sidste, det må jeg virkelig undskylde, men det er fordi, jeg kommer til at spille brunreg på min computer. Det er en Mac. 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 Jeg går til Mac. Ja. Jo, jeg finder lige nogle ting. Sekunder. Okay. Jeg er tilbage nu. Ja. Den her kjole. Det er sådan her med små prikker. Så er den stropløs. Så den godt se, det kan I. Den buller ud ved brysterne, så den sådan på ind. De ser den sådan her. Og den går altså lidt længere den kjole er på. Jo, jeg er på nu. Jeg ser sådan rundt, den er hertil. Den her kjole, den er også ny. Indtil den her. Så er der en lille stik. Så er der lommer. Jeg vil bare lige sige, når jeg har den her på, ser man helt vildt tynd ud. Det er vildt behageligt. Det er også lidt uhyggeligt, fordi man ser selv så tynd ud. Så har jeg den her på. Den er fra Zara. Så har jeg fået, det har jeg skrevet, BOD i Frederiksberg. Og min mor har været på ferie, og så har hun købt nogle ting hjem til mig. Jeg købte dem her med hjem til mig. Men Thors, med et frugtsnæg. 6, men jeg har 3 tilbage. Min mor har fået nogle af mine veninder, har fået en, og jeg har spist en. Så min mor, og så har jeg fået den her. Ja, min mor har fået også en. Der er en, hvad det hedder, til at tage de sorte, og så drejer man øjnene, og urenhed. Det er en, det vender til senere. Det ser i hvert fald sådan her. Den passer til min hud her. Det ser godt nok sort. Sådan der. Jo. Abonner. Subscribe. Like. Så har jeg den her. Det er en dåse til en parfume, jeg lige har fået. Det her parfume for det her mærke. Den har købt i lufthavnen i. Det ved jeg ikke. Og i den her, der er der også en mascara i den. Jo, så har jeg den her lip balsam raspberry trapeze. Den dufter egentlig godt, synes jeg. Så det bare mig, at have dårlig konsistens. Og jeg tror nok, den er testet på dyr. Det er de fleste ting, men det er, vi er så heldige, at det er Body Shop. Nej, ikke nu. Om lidt. Der er en på fra det Body Shop med mango. Og den dufter. Godt. Ja. Den her. Sexy. Der er 2 parfumer i den. Den er rigtig flot, synes jeg. Den pakning er rigtig flot. Sådan her. Og så ser den sådan her ud. Ja. Og så en her i den anden side. Min mor har lige fået et pils, så vi skal til at køre rundt. Så bliver det. Min dag har været rigtig god. Vi har haft matematik i 2 timer, mødt kl. 9. Jeg har haft
trykke den ikke bagefter. Abonner, subscribe, like. I love you. Pieces of love. Spørg, hvis jeg ikke svarede på noget, hvor det er fra. Så bare skriv det i kommentaren. Jeg skal nok komme tilbage.